Ja, tak. Ja, hej hej. Ja, og vi kører bare ind her og vest 222 derhen. Vi går helt ind ved bygningen i første omgang og nordvest 7 dage. Vi skal igennem Kurt. Ja. Vi kører hen. Ja. Og så øst for. Ja, og så kører vi ud igennem Kurt, så vi skal ikke over alt det derovre, så ude på vejen. Nord for EMG, så kører vi hen til venstre og nordøst 4 der. Mellem den altså de to sidste pæle, vi kører op mellem Gæsset. Så kører vi op på 7 for 22, så får vi T. Ja, og så nordøst for 3. Det er imellem nummer... vi skal have en pæl til højre, ja. Mellem de nummer 1 og 2 pæls tal fra højre nu. Så ja, og nordvest for MG. Det er så ude på vejen. Og ind. Og så kører vi op. Så vi får 2 pæle til højre. Så får vi Z. Jeg skriver lige en gang. Og så op i 22 igen, ja. T. Nordøst 7, det er så ned, så vi kører ned igennem MD en gang til. Ja. Og hen og til venstre en gang til. Og hen og have aller yderste. Yes. Og op og have T. Og så nordvest 7. Og så skal vi ned igennem Kurt. Og så nord for, så ned til venstre eller højre. Og hen og ind til højre, ind på pladsen herinde. Så går vi over på det nord for Kurt. Vi kører hen langs der, og så kører vi op. Nu skal vi se nord og øst 8. Vi skal vestkort. Nej, vi skal nordvest 8, så skal vi op igennem T. den er oppe i midten. Ja. Og så går vi højre rundt. Øst 8. Nord og øst 8, det er så I. Og så øst 8, det er så ned til højre her. Og så ned til højre hen langs vejen. Øst 72. Så hen og op igennem K der. Og nord og øst 8, det er så I. Og syd 8, det er så bare ned til højre hen langs. Venstre er det så hen og ud. Til højre hen ad vejen hen til det der vej, der kommer herhen, og så går vi til højre op ad den. Op, og så skal vi op til det lige lidt efter lygtepælen. Og så skal vi vest for 72. Nej, vi skal via frem og ind til højre en gang. Lige bag bygningen. Ja. Og så skal vi næsten helt over til bygningen og til højre ned i bygningen. 72, der er en anden til her. Og så til højre rundt her. Ja, hvor fanden? Nord 36. Kan vi rigtig rundt? Vest 72, nu så bliver det bare Nord 36. Hvad står det? Vest 72, Nord... det står helt der. Gennem BU. B. Så Vest 72, det er sådan der. Det kan jo kun være at køre ind der. Og så skal vi Nord 36, det der. Nå, så er der ikke nogen. Det gør vi jo til venstre. Så nærmest lige over og holder over til højre og siger pladsen der. Nord 36, det er så bagligt rundt på den ene gang. Den her rundt. Ja. Rød Mads. Ja. Ja, syd 36 og sydøst 100, og det er... Nej, ud tilbage. Nej. Venstre op ad vejen. Op, og så skal vi ind til højre her. Og helt rundt til højre her. Ind i MDS der. Den her vej rundt. Ja. Nord for Adam. Det må være det S, der står der. Det kan sgu være. Og så bygning nord 131. Ja, så til højre. Hen og han går hen med bygningen herhen. Han går bånddragen der. Disciplin. Ja. Og så til
Mars, hvor rammer den så hen? Den rammer nærmest i vejskæringen. Det er kraftigt. Hvorfor helvede enten laver det ikke til, så man rammer klart på den ene eller den anden? Så ja, vi må sgu nærmest lige over